Når man er ramt af langvarig stress, så selv det er en ganske almindelig indkøbstur kan ende ud i et kæmpe angstanfald. Det er der faktisk en forklaring på. Og der er også en årsag til, hvorfor man ikke kan overskue sin hverdag, og man bare synes, alt er kaos oppe i hovedet på en. Det giver jeg nogle gode bud på med mit foredrag. Jeg vil hellere dø af grin end stress. Jeg byder ind med noget helt faktuel viden om, hvordan kroppen reagerer. Man får en større forståelse af, hvorfor reagerer jeg, som jeg reagerer, altså når jeg er blevet ramt af stress. Og det er med til at give en den der følelse af, det er simpelthen ikke fordi, at jeg bare er doven, og det er ikke fordi, jeg bare skal tage mig sammen. Rikkes foredrag, Jeg vil hellere dø af grin end af stress, er et super nærværende og meget aktuelt foredrag, der handler om, hvad sker der egentlig med en selv, når man bliver ramt af stressen? Hvad gør det ved kroppen? Hvad gør det ved omgivelserne? Hvad gør det ved en selv i sine egne omgivelser? Når jeg så havde fundet frostboksen, fordi jeg pludselig kunne huske, at jeg skulle have nogle jordbær, og så opdager jeg, at der er ikke nogen jordbær. Der ligger spinat. Så begynder jeg at flytte rundt på nogle madvarer. Det, der egentlig sker, det er, at jeg får et mega angstanfald, og det er den psykiske stress, der spiller mig et pus. Jeg har mistet fuldstændig overblikket over mine indkøb. Selvom man ikke har været nede med stress, så kender man godt de der, du fortæller om, hvor man står med bilerne, og tasken flyver ned. Og, altså, det er jo skide sjovt, fordi vi har jo alle sammen prøvet de der, hvor man er fuldstændig gakkeliguk. Jeg synes, det ramte plet på mange punkter. Giv din virksomhed en fornyet saltvandsindsprøjtning med det her foredrag, der hedder Jeg vil hellere dø af grin end af stress. I vil opleve, hvordan I får fokus på, hvordan den gode trivsel er på arbejdspladsen. Hvis vi trives med vores kollegaer, og hvis vi får nogle gode grin i løbet af hverdagen, så kan vi klare rigtig meget mere. Du skal smile, men husk at grine til alle og til dig selv. Det var en lille teaser. Tag og kom og hør foredraget. Jeg vil hellere dø af grin end af stress. Så kan I få resten af sangen også. Tag at brug